Tak, meget fint. Folkedans er ikke så nemt, men det kan læres. Vi starter med de helt enkle grundtrin. Værsgo. Et sachet og fremad gå. Et sachet tilbage stå. Skal vi prøve med musik til? Glad. Og tilbage igen. Værsgo. Frem. Vi prøver en gang til. Sådan. Tak for det. Så skal vi i gang med en lille smule svære ting. Dan Rachlins tur til bageren. Vi kommer helt op på hælen. Fremad, pengene op af lommen. Værsgo. Tak, hjem igen. Brød på bordet. Vi får musik. Kom. Og hjem igen med brød. Vi prøver igen. Så bliver det meget svært. Vi skal rundt om mosen. Ja, tak, tak. Tak, det er meget fint. Vi skal rundt om mosen nu. Bred stand, hofterne fat. Lange seje trin hele vejen rundt om Porsemosen. Hjem er igen, ud til navlen kun og tilbage. Pas på livredderen i svinget, vi kører. Og helt ned, sådan, kun en tåbe, frygter ikke. Porsemosens klare vand. Okay, og sidst men ikke mindst, tak, tak. Så bliver det meget svært. Vi skal nu 6 tur til Pattaya. Ned til smeden, bytte for 1 krone. Hjemad, hænge, storvask op. Brygge malt til øl i karret, slagte svinet, steppeglad, holde pinse og komme hviledagen i hu. Vi får musik til. Værsgo!